for præcis en måned siden vloggede jeg faktisk også fra den her baggård og fortalt, at jeg var begyndt at trappe ud på antidepressiv, og i dag, der kan jeg berette om, at jeg er færdig i psykiatrien. Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her video og den her dag, som I nok godt kan fornemme, er startet ret succesfuldt ud. Jeg har netop været inde ved min psykiater og er blevet afsluttet der. Det er en lidt længere historie, som vi eventuelt kan tage senere i vloggen, men jeg er vildt glad, jeg er vildt stolt, og det sætter ligesom bare baren for den her dag. Der var i forvejen lagt i kakkeloven til, at det nok skulle blive en ret grineren en af slagsen, fordi jeg i eftermiddag skal på shoot med min kæreste, som jeg jo indimellem arbejder for, og vi skal have vores hund med, som faktisk skal være star of the movie. Og det glæder jeg mig til. Det skal nok blive virkelig, virkelig spændende. Men før det bliver en realitet, skal jeg lige hjem her fra Vesterbro, hvor jeg befinder mig lige nu. Og inden jeg begiver mig ud på den rejse, har jeg lige nogle ærner, jeg skal løbe her inde i byen, når nu jeg er her. Så let's go have an amazing day. Jeg er også lidt akavet, jeg slet ikke havde set, der sidder en hel gruppe teenagepiger på den anden side af gaden, der bare stiger på mig, mens jeg vlogger. Den tager vi med. Mine damer og herrer, jeg er tilbage i lejligheden, og jeg tænkte, at jeg lige vil give jer en lynhurtig opdatering på Futte. Han kommer nemlig og henter Max og mig inden for 10 minutter, fordi vi jo skal videre til før omtalte hundeshoot. Jeg er lidt spændt på, hvad det er for noget. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Vi kan lige starte med det, jeg har købt på hjemmevejen, for jeg har nogle choco cookie is fra Lidl, hvor jeg lige hurtigt var inde, som skal i fryseren. Der var 4 i pakken. Jeg spiste en på hjemmevejen. Nu kan jeg smide de sidste 3 i fryseren. Og jeg fik også lige købt 2 af deres high protein yoghurt varianter, en med jordbær og en med hindbær. Det gør jeg altid, når jeg er lille, fordi jeg er vold gode. Og sidst, men ikke mindst, var jeg også lige i 10'eren. Jeg kan se, der mange andre ting, den finder jeg lige i min taske. Der er ovenikøbet gået hul på pakken, kan jeg se, så det er perfekt. Men det er altså en æske med sådan nogle tegnepinde, hed det. 5 forskellige cykelser, tror jeg. Og det kommer også til gode senere, så frem vi får tid efter shoot, for jeg har lidt et kreativt projekt i hovedet, jeg gerne vil have lavet. Til det har jeg også købt et klistermærker. Og det sidste, jeg købte, var de her fidget ringe, som jeg så lå på sådan en 5 kroner. Køb nu, før det er væk. Hylde. Nå, okay, det er sådan nogle. Ah, smart. Anyway. I morges, da jeg stod op, havde jeg ikke regnet med, at den her dag ville blive dagen, hvor jeg efter 14 år frem og tilbage endelig ville blive afsluttet i psykiatrien. Det synes jeg faktisk næsten er værd at fejre. For ja, jeg er nemlig blevet afsluttet. Det sidste års tid har min psykiater og jeg brugt på at finde den sådan mængde ADHD-medicin, der passer til mig. Det lykkes nu. Så har vi også samtidig trappet mig ud af den antidepressiv, jeg har taget i 5 år. Det er vi også færdige med, og det er der sat en fin sløjfe og et fint punktum efter. Og det er bare mega dejligt. Altså jeg er sådan helt for jeg ved slet ikke helt, hvad jeg skal gøre mig selv. Altså det er så syret, men også samtidig mega rart og føles skønt. Jeg tror bare lige, det skal lande ved mig. For 14 år, det er alligevel ret mange år ud af 26. Men som sagt burde der ikke gå ret lang tid, før at Futte han kommer hjem. Så jeg vil få pakket en taske til Max og til undertegnet. Med ting, der kunne komme in handy til før nævnte shoot. Og så vil jeg lige få drukket min vand. Og det synes jeg også, I skal. Hvis du ikke har fået nok vand i dag, så pause i den her video og gå ud og drikke den. Skål. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad det egentlig er, vi er på vej ud for at lave? For jeg forstår det ikke helt. Vi skal ud og skyde nogle annoncevideoer fra et, hvad hedder det, sådan et, der handler med dyreting. Sådan dyrehandler. Så skal vi skyde det forskelligt, og der har de spurgt dem, sagde jeg jo. Jeg har en fremragende videohund, Max. Og så skal han højst sandsynligt være med, hvor vi laver et eller andet sjov med noget. Eventuelt han åbner nogle pakker eller et eller andet. Det sælger nemlig godt. Nogle små korte videoer til Facebook, Instagram og så videre. Har du fået en ny ven, Max? Hva? Er han sød? Danmark er kommet en mikrofon på det her kamera, og jeg ved overhovedet ikke, om lyden er indstillet ordentligt, så jeg håber, I kan høre mig. Men Max og jeg, vi sidder i baglokalet. Det var meningen, han skulle have været på shoot sammen med en anden hund, men de kunne ikke rigtig sammen. Det blev for voldsom leg, så det gik ikke. I stedet havde vi så brugt 2 timer på at sidde her og vente, ikke også, Ken? Hvilket er en smule småkedeligt og lidt spild af tid, men ja. Jeg har fået en Pepsi Max med lemon, og det er min absolut yndlings. Så jeg klager ikke, og så kan jeg jo så sidde i den her pornosofa og kigge lidt ud i luften samtidig. Åh, venner. Det var det. Det tog, ja det ved jeg ikke, 2-3 timer eller sådan noget. Man kan sige, at min tilstedeværelse i projektet var en smule overflødig, så det var godt nok. Det betyder også, at jeg har haft en masse tid til at sidde og scrolle to go igennem, så nu har jeg fået arrangeret, at vi lige henter sådan en på hjemvejen. Og det er jeg sikker på, at Superskonden Danmark, han er rigtig, rigtig glad og begejstret for.
Max han er træt nu, kan jeg se. Det har været hårdt at sidde i baglokalet for at lege vigtigt. I går aftes, der begyndte jeg at se Linda P's comedy show, det der hedder Normal, som handler om sådan hele hendes rejse i forhold til at blive clean og ædru og face sine indre dæmoner og sådan noget. Jeg synes faktisk, hun er ret inspirerende, passer med, at vi har omkring en halv time hjem, lige lidt over en halv time. Så jeg kan nå at se resten, og den går lige i mine daddy issues, så hvis ikke man har set det her show her, så synes jeg, man skal gøre det. Det er virkelig tankevækkende. En anden kjole. Jeg bliver ved med at se mig selv som offer. Nogle er vel nødt til at bryde kæden og sige, idiot, bevares. Hvis du vidste, hvilken regning jeg har fået, fordi du ikke fik ryddet op i dit lort. Men jeg ved jo godt, det har ikke noget med mig at gøre. Så nu slipper jeg det og vælger selv at fraskrive mig den der skide familiearv. Ikke? Nå, kære venner, vi er hjemme igen. Og som I så, var vi jo lige smut inde ved Larbjerghuset for hende. El Dugut Dugo pose. Den her gav jeg 39 kroner for, og der stod inde i appen, at den havde en værdi til 120 kroner. Der er en, der er to, der er tre poser inde i den store pose. Pose nummer et. Det ligner to sandwiches, som Futte vil sige. Der er noget tun den her. Det ser i hvert fald lækkert ud, og kunne potentielt til godt gå hen og blive min aftensmad. Ja, den her tror jeg faktisk, der er det samme i. Det er også en eller anden form for fiskesmørelse. Lækker. Pose nummer 2. Endnu en sandwich. Den her, den er med. Ikke salat, tror jeg. Og sidste pose. Også en sandwich. Det ligner også noget ikke salat. Så er der i hvert fald aftensmad. Det kan jo være, at superskønne Danmark vil have en af dem. Ingen kage i den her omgang, men det er jo fint nok. Jeg har heller ikke rigtig overskud eller lysten til at lave aftensmad, så... I ain't complaining. Superskønne Danmark havde ikke lyst til lavkagehuset sandwich, så han har besluttet for at lave lasagne i stedet for. I mellemtiden kan jeg bruge tid på det sådan lidt kreative projekt, jeg fortalte jer om tidligere. For muligvis er der kommet en vlog op for lidt tid siden, hvor jeg købte den her. Det er ikke sikkert, for der var nogen, der havde fucket en lille smule mikrofonindstillingerne. Så om den er op, det ved jeg ikke. Men jeg købte den her bullet journal i Lidl, som basically bare består af, hvad hedder det, ternestykker papir. Og i den tænker jeg ligesom, at jeg skal skrive sådan mine manifestationer, eller hvad man siger, sådan de ting, jeg gerne vil opnå, de mål, jeg har i livet osv. For tak med, at jeg har fået det mentalt bedre, har jeg også fået mere overskud til igen sådan at tænke længere ud og gå efter mine mål osv. Det er også derfor, jeg har købt nogle klistermærker, og jeg har jo allerede altså 400.000 forskellige slags af sådan nogle, fordi jeg er ret glad for at være kreativ. Jeg tænker, at de her tegnepinden kommer in handy, for den skal også være aesthetically pleasing, og jeg har taget mit malebogskit frem, så der burde være liv, farver og glade dage til alle. Det er bare lige her. Så det tænker jeg lige, at vi bruger en halv times tid på her, indtil Futtes lasagne bliver færdig. Nå, venner, der er blevet spist, der er blevet arbejdet, og jeg har lavet kreativ, alt mens I har stået og opladt en lille smule. Det trængte I til efter en lang dag på farten. Som I så, så har jeg blandt andet fået udfyldt sådan et par sider omkring mit mål om at tage min mor med til Bali en dag. Fordi jeg var der jo i 2019. Følte virkelig, at jeg fandt en eller anden ro der. Jeg kunne vildt godt lide at være på Bali, og jeg ved, at min mor ville gerne vil til Bali. Så min store drøm er ligesom at kunne... få mulighed for at tage hende med derned og sådan ligesom give den oplevelse til hende. Så det har jeg fået lavet lidt, hvad kalder man det, manifestation journal over, og så har jeg lidt andre mål, jeg også gerne vil have fyldt i, men nogle gange så skal man også arbejde hårdt i stilhed, uden at dele alt med hele verden. Så sidder jeg og fjerner makeup. Klokken er egentlig ikke sådan vanvittig mange. Den er 21.24, kan jeg fortælle jer. Fuld anden tid at spille FIFA. Og jeg tænkte, at jeg lige ville fejre min afslutning i psykiatrien, eller hvad fanden man skal sige. Ved at lægge mig ind i sengen med en af de is, jeg købte i Lidl, og se et eller andet. Måske noget stand-up. Det kan godt være, at det er det, resten af aftenen kommer til at stå på. Det
det var det, resten af aftenen kom til at stå på, og derfor fik jeg aldrig lavet en afslutning. Den kan I få af svedige post-workout Katrine i stedet for. Tak fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv afsluttet nede i kommentarfeltet i anledning af, at jeg er færdig i psykiatrien efter 14 år. Hvor vildt er det ikke lige, det kan slet ikke fatte i hovedet. Jeg håber, I har lyst til at give den her video et like, og jeg håber, I har lyst til at abonnere til min kanal, hvis I kan gøre det allerede. Og så håber jeg selvfølgelig også, at vi ses i min næste vlog meget snart igen. Hej hej!